besøget har været finurligt, og vi har fået god guiding fra vores guide, som har taget os igennem en fin fortælling, som har givet et godt indblik. Jeg synes, det har været en øjenåbner. Der har været ting, som jeg har hørt om igennem årene, som jeg aldrig har set. Det er sindssygt fascinerende, at man har fået bevaret det, så vi andre kan komme og se, hvordan en dødsårsag også kan se ud. Det er også derfor, jeg synes, det har været en intens oplevelse, at man sådan fanger sig selv i at have, ja, ikke øjenkontakt, men at komme tæt på noget, som man står med til daglig, og få en forståelse for, hvad der er gået forud for den videnskab, vi praktiserer nu til dags. Dybt, dybt interessant, og selvom det er gammelt, er det vældig nutidigt og meget relevant.